Kan du genkende det? Lidt uoverskueligt lige når man kommer ned. Ikke? Jeg tror, vi skal dernede på. Så er også deroppe. Ja, det kan vi også. Ja. Det er jo nok et ægte par, der har været begravet her. Som er sådan en anden, ikke? Nå, nej, det gør det så ikke alligevel. Det er låget, men når man har lavet sådan et hul her, kan du se. Du ser efter, der hvor huden har ligget, ikke? Der er sådan nogle... Måske en hel familiegrav. Når den er så stor, ikke? Nu ser jeg også låget. Det er under sgu lidt godt, sådan med hovedpude og sådan. Det må være en barnegrav. Nu er det ikke sådan bedre at se det. Det der tror jeg bare, vi kommer ud, hvor vi kommer ind. Tror jeg ikke? Jo, det tror jeg, vi kom ned. Var det her, vi kom ned? Ja, ja, det var det nok, ja. Stort. Ja, det er kæmpestort. Og så findes det jo mange lag længere nede. Ja, ja, så man skal komme ind i. Ja. Det er jo kun lige det øverste lag, man må komme ind i her. Men det lugter ganske forfærdeligt. Det er jo et bro. Der er sådan nogle børnegrave helt derovre. Ja, det er rigtigt, bare der er noget mindre. Man ser jo, at der arbejder lidt. Man ser jo, der er nogle klipper der, ikke? Ja, det er. Og stenene fordi den der fornemmelse, at man bare lige har fundet, og her kan der være en grav, ikke? Jo. Nok, der er lige plads til et barn her. Ja. Det er en god blanding af voksne og børn. Ja. Der er også mange børn, der bor i en gang. Ja.
Det er hvordan de lagde, hvordan de ligger lag her. Kan du se det? Hold op og ramme. Ja. Og slå den ud for. Ja, til børn. Ja, det er resten lidt udnyttet. Og jeg har også klemt to små børn ind her. På hovedet. Ja. Der er ikke noget areal, der går tabt. Det er rigtig udnyttet, det her. Jeg tror, jeg også er gammel med smalle. Ja, ja. Jo, det er det nok. Det er det. Jeg tror også, det er sådan noget, du ved, hvor de har siddet og spist sammen med de døde. Det er også kulde, jo. Ja. Må det ikke også nogle af de farede vildt engang? Jo. Jeg mener, de har jo bare haft nogle fakler med som lys, ikke? Jo, jo. Men nu venter de har sat nogle kendetegn op i en eller anden art. Ja. Det har vi ikke været nede ved. Nej, det tror jeg ikke. Men det kan være, at vi skal gå herhen først. Jeg aner det ikke. Hvad mener du? Ja, men jeg mener, det var der, hvor vi kom. Ja, det var godt, hvad jeg. Det går så meget rundt, som vi ikke rigtig husker. Nej. Ja, her har vi ikke været. Men det kan jeg huske, det her sted fra... Nej, det var... har vi ikke været, nej. Nej. Så siger du, det var der, vi startede. Ja. Og det var en sådan et sted, hvor de sad og festede med de døde. Det var så et bord, de spiste på. Ja, det her trappe, det er tydeligvis ny. Ja, men også alle de andre, de der stole. Ja, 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 de var der heller ikke sidste år. Men det er ikke bare hævet i gulvet noget, og det var derfor, man støttede hovedet på det ofte hele tiden. Ja.